Nå skal du bare se her. Nå, vi skal vores børneopsparing, tror jeg. Nu sætter jeg dig ned her, ikke også? Og så surrender du. Det er bare i orden. Anyone got anything that don't like to be on them? Så surrender man. Det er godt. Gør ligesom ham der, han kan finde ud af det nu. Anything have anything illegal on them or not? Har vi, skal vi tjekke dem, eller hvad? I have a knife. Sæt dig nu ned for. Sæt dig ned for, helvede, bliver der sagt for. Sæt dig nu, må du kræfte på gammel, jeg siger, man. Jeg bliver stresset. Surrender. Prøv at vente, for helvede, mine knæ, de går i stykker. Surrender. Er de knæ gået i stykker? Sæt dig nu ned. Fuck er det for nu? Surrender, for helvede, surrender, man. Prøv at se, hvad har kun her, han pistol, for helvede. Sæt dig ned, eller også så må du bare falde om. Sådan der, ski godt. Og fik haft det med ned på knæ, ikke? Ja, det er det godt. Hvad er det, hvordan er det for en måde, du siger på, mand? Jeg står i bare mave, og jeg må det katastrofe, for der er tøj på, hvad fanden er der foregår. Og der er underbukser. Du er ikke talking that much, to be honest. Altså, skal du have den her pistol helt op i næsespalten, for du forstår det, eller hvad, kammerat? Nu stopper du med ævel sådan. Hun skal ej, hvor helvede dig. Stop den her. Jeg har kraften med at se, at han putter den her så langt op i næsen, på inden han kommer ud og rører på ham, du. Det er sgu rigtigt. Det er sgu rigtigt nok. Okay. Prøv da ikke grine af der. Nu skal I høre her. Jeg hedder Hosler, ikke også? Og jeg forventer fuld respekt og samarbejdsvilje, ikke også? Hvis I gerne vil ud af det her... Hvis du har respekt, så tag lige noget tøj på. Hvis du... Og du snakker nu med den der bøllehat, du har på. Jeg tror kraft med min datter har en bøllehat med til den der, du render rundt med det her. Ja, hvad så? We are waiting for another cop to go and work. Okay. Hvor lang tid tror du, det tager? I don't know. Sometimes it takes 5 minutes, sometimes it takes half an hour. So we're gonna give it like 10 minutes maximum, right? Okay, og også bare fordi det er måske træls for dem, ikke? Hvis de har imod, de skal nå ud og være gidslet. Yeah, that's what I'm saying, like maximum 10 minutes. Okay, det er ordentligt nok, men det er fint nok. Hvad fanden, hej Smukke! Jeg står lige... Du til mig. Jamen det er fordi, jeg står lige med pistolen op i røvhullet på 3-4 hernede, du eller jeg står lige med pinden op i røvhullet. Det er helt fair. Altså ikke med pinden. Jeg har lyst til at vise sit ansigt. Altså, jeg kan godt forstå, hvorfor han giver mig. Så ringte du til mig? Jeg vil bare lige sige, at det kan godt være, at det trækker en lille smule ud, du, i de der, vi står hernede med. Vi har peget pistolerne helt op i ansigtet på dem, men det er som om, der kommer ikke rigtig nogen af de der, du, i de blå der. Ja, okay. Fair. Okay, ja, fair. Ved du hvad, kan du tjekke min besked, når du engang er færdig med at stikke det op deroppe? Ja, når vi har likvideret, så skal jeg nok komme ned, og så skal jeg også bare blive beskeret. Ja, der er en stor klunker som dig. Det er godt, Rillo. Det er hyggeligt på arbejdet, tror jeg. Jamen, jeg er bare på arbejde. Jeg bare arbejder bare lidt, du ved. Det er det hårde liv, ikke? Ja. Det er godt. Så ses vi lige senere, ikke? Det er bare lige, så du ikke lige ringer her. Prøv lige at arbejde lidt. Ja. Det er godt. Husk rødvin. Okay. Should we go check the jewelry or what? Nej. Så må vi godt køre den sted. Det er også meget hyggeligt, det her. Det er sådan en slags date, ikke også? Ja. Den gearstang der, den er helt oppe i nogen. Jeg ser alle sammen på noget lækkert. Hun lukker i røven med det, sådan en mit pjat. Jeg skal bare tænke på, det er det professionelle arbejde, vi har gang med her, ikke også? Kan du ikke lige pakke dem der bukserne? Nachos, you wanna go to your apartment real quick? Ja, nej, jeg bor faktisk herinde. Ja, okay. Hvad er det for noget, vi snakker alle mulige nu? English nu? Det er sådan, de gør. Og kæft, der er mange kunder, der smutter forbi lige nu, mand. Det er taxa-appen, den går helt amok, mand. Jeg kræfter mig ikke i orden det her, mand. Jeg har jo kommet til at tjene flere penge på at køre taxa, end jeg kunne på det her lige øjeblikket. Kan du ikke sætte mig ned? Ja, vi har planlagt det ned til den næste myretue. Det er for forvirret. Vi ringer til politiet. Vi ringer til politiet det andet sted, så løber det dernede, du ved, med skynder sig med koben og hjerne og ulerygning, ikke? Så kører det helt andet sted hen i stedet for. Det er meget bedre. Det er mindfuck, ikke? Mindfuck. Så, Kras, så skal vi ind og have smykker, drengen. Kunne det ikke være lækkert? Et nyt ur, det er længe siden, jeg har fået det. Hvis du lige sætter dig ned her, ikke også, så skal du bare, så tager du bare helt roligt, ikke også? Hvor meget var det, du sagde, okay. Vi har planlagt det her? Plan B. Plan, det der, det er plan C, eller sådan noget, vi er på nu. Altså, vi er oppe i alfærd. Årh, oh, satan. Ja, det kan sgu godt være, det har jeg ikke tænkt over, du. Jeg er altså ked af at slå sådan rundt på dig, jeg håber, du er okay. Så bare husk, det er lige så sjovt for jer, som det er for os, ikke også? Oh, plan C now. I got this. Det er så plan D, det her, tror jeg. Plan D. Det er altså ked af, det er meget godt, ikke ved, hvem vi er, tror jeg, fordi det hedder værk, jo, det her. Det her er altså en forvirring. Altså, jeg tror, jeg ved, hvem du er. Det er mig, for du ved sgu da ikke, hvad fanden jeg har mask på. Du kan da ikke genkende mig, mand, for helvede. Nej, jeg siger, det er forvirrende, det her. Nej, jeg siger, jeg tror, jeg ved, hvem du er. Jeg vil godt gætte på, du hedder Sille Jensen. Sille Jensen. Og ved du det? Ej, der fik du mig kraft, Eme. Det siger vi. Her har vi da været før. Jeg prøver lige at ringe. Jamen, det er fordi, vi er i gang med plan A, B, C, D, E, tror jeg, vi er i gang med nu. E, F, G, H, D, I, H, G, H, H, H. Because when the police who did it then, like, you're gonna be so concerned many places, you have no idea how we're doing. Han lukker mosker igen. Men også mere, så respekterer os, fordi hvis I ikke lytter efter, hvad vi siger, så gør vi bare det her hele dagen. Ikke også? Det er der ikke nogen, der har lyst til at vælge. Det giver vi næsten heller ikke. Jamen, jeg skal være til pressemøde kl. 22. Ja, det skal jeg sgu også. Det kan være helt roligt. Vi skal nok nå det. Hvem var inde i min lejlighed lige før? Ja, en lille cigarettesmagt. Det her, det er bare det her brøveri her. Det er bare det største. Hvorfor er det noget af benømsen igen?
Det var det mest lort. Jeg ligner kraftedeme med Kaj og Andrea. Skal vi ikke bare begrave dem ned i sandet, ned på stranden måske, Melon, der, og så er det det, eller hvad? I skyer ikke mig. Nej, der er ikke om at skyde jer for helvede. Det er jo ikke sjovt at begrave jer døde. Det er sjovt at begrave jer levende. Vi laver sgu bare noget sandslot, og så når I ser hygge med det der sand der, så lægger I slet ikke mærke til, at vi lige forsvinder. Så er der ingenting, der er sket nok. Jeg får altså fluer i munden af at hænge herude. Jeg er den eneste, der har tændt taxameteret. Ja, det betaler proteinerne, sidder faktisk i skralden. Jeg har tændt taxameteret, det er jeg godt fortælle jer. Taxameter kører dig. Hvis I ikke opfører pæt, så får I en regning af alle tre. Det kan jeg godt fortælle jer. This is how we rob the bank. Rilo Skogas er svimlet kriminel. Han kigger bare på. Ja, så prøver vi igen. Oh, wait, the police is here now. Ja, der står en der, mand. Kan du ikke se ham? Kan I ikke se ham? Melon, er du okay, eller hvad? Der er en, der prøver at kravle ud der. Der er en, der prøver at kravle over. Du står lige med at kravle over, kammerat. Jamen, hvad gør vi så? Det bliver sådan, at jeg kører lort, det her så. Yeah, this is so we only one guy. So he told me that he can't do shit. I told, yeah, for sure you can't do shit. Okay, skal vi så bare tage ned og holde noget, drikke noget sodavand eller noget, måske? I think so, that's better, ja. Det går med. De har også været skiflægt til at samarbejde. De har samarbejdet meget pænt. Prøv at høre, drengen. Det er altså okay, ikke? Det var en misforståelse. Ja. We thought you guys were some other people. Vi troede, var nogen, vi skulle likvidere, men det skulle vi slet ikke, fordi vi fire så svar skal være nogle skiflinke drenge, ikke også? Så I kan bare skubbe af. Det er fint, I holder bare hygge bare. Du bare ud og hygge. Det var hyggeligt. Ja, det var så lidt. Vi ringer bare, hvis I vil have noget arbejde. Så skal vi have en pløj. Jo, ja, det var stadigvæk mig, der gerne ville have et arbejde. Ja, så må du lige ringe til mig, ikke også? Ja, vi har ikke dit telefonnummer. Jamen, det finder du. Det her er nok noget af det mest akavet, jeg vil med til hele mit liv. Du skal ikke lige tage dig, hvordan de står. Det jeg tænker, jeg skal have lidt mere rutine, måske. How many did you plan there? Åh, så skal jeg lige til efter 2 sekunder, der. 1, 2, 3. Okay. Cirka 28 styks. Okay, ja. Jeg ved godt, det er ikke helt af det, du sagde. Du sagde 40, ikke? Var det ikke det, du sagde? Kigger lige en gang. Det var ikke 40, du sagde, at du skulle plante sig ind. Nå, mens du ser det her, så kan jeg lige fortælle dig, at du har sagt, at der minimum, at max måtte være 40 herinde, ikke også? Ja. Yeah. Hvordan fanden får man 40 planter til at stå her? Det kan jeg kraftigt ikke finde ud af. No, you can do it a little bit. If you go like, just go like this, a little bit forward each time. Jamen, så skal du være over planterne, skal du ikke? No, no. Wait, come, I'll show you, right? Jeg kunne ikke vise mig engang. Hold da kæft. Okay. Okay, ja, det skal jeg godt se. Der er godt nok nogle flere. Og der, I fejler der også en lille smule, kan jeg se. Nej, der er også nogle her. Åh, den hænger. Åh, for helvede. Okay, jeg hænger den op. Er det et trick, at I hænger dem op i loftet? Sometimes. Det er sådan noget dekorationsnål, sådan noget julenål, måske? Yeah, I like to confuse people, you know? Okay, det er sådan noget camo. Så hvis de kommer ind og ser det hele ordet, så kan se ikke dem, der hænger op i loftet. Det er sgu smart nok. Hold kæft, den er sgu da stor, den her. I think it's something where you can look at the colors down there, you know, there's the blue one there. Yeah. And I think it's gonna be green and then purple. Purple is when it's ready, I think. Åh, oh, okay, det er sgu da smart nok. Der er lige sådan, yeah, en pH-strip der i, det er sgu da cool nok. Hvad skal vi likvidere ham der, tror du, eller hvad? I don't care, sure. You wanna do it? Vi vil godt tage ham ind i backcard. Skal vi ikke prøve at tage ham ind i backcard? Vi har ikke taget nogen med i backcard længe. Det kunne virkelig være godt med en god badcast likvidering. That's what we're missing right now, right? Ja, jeg har faktisk lyst til at likvidere nogen lige nu. Det må jeg ærligt sige. Der har været en lille smule anspændt, kan jeg godt mærke. Er det ham, der står der på sin knald? I don't know. Ja. Du må gerne tage hænderne op nu, Benjamin. Du er under angreb. Under angreb? Du skulle da mærke. Okay. Ja, kan... ja. Ja, du skal bare fortælle ham. Du giver ham bare hele turen nu. Jeg tænkte på, er du til sådan noget badcast-afstraffning, det eller hvad? Hvad for noget? Er du til sådan noget bag? Hvis vi nu tager ind i et bag, er det noget, du kunne tænke dig at se på, eller hvad? Ja. Nå, okay, så kom jeg. Hvor kan vi hen? Jamen, det er hen til bagkort. Men Lås, må han godt komme ind og kigge i bagkort, det eller hvad? Sure. Han kan godt lige at kigge på. Ja, jeg går ind. Det står. Inside. No. Du skal ind i det, han skal ind i det rum der. Ind i det rum, du kan godt gå ind i det rum derovre. Go all the way down so we can get off here. Okay. Yeah, you pick. Yeah, wait, I'm just gonna loosen your handcuffs just so making sure that... Oh, shit! We wish. Ej, for helvede. Stop for helvede. Det er sgu da noget gris, der er. For satan da. Nå. Det er reverse unicard, huh? Det kan jeg være lov for. Det var nogle reverser, der er du. Velkommen til Backcard. Det er her, det sker. Det er her, der er billetter på første række, hvis man har lyst til at se med. Man skal filme noget, så skal man have telefonen frem nu. Så det kan have stjålet fra dig. Nej, jeg sagde ikke, at han røvede mig. Så han har sparket din bil. Jeg sagde, han røvede pengene tilbage, det er du. Jeg er helt forvirret. Du siger, han ikke har røvet dig, men du sagde, du røvede penge tilbage. Det var jo sådan. At denne mand herinde, han var meget voldsom nede på stranden. Han kørte op og rækkede folk, og var meget provokerende. Gjorde det? Lige, hvad var det smarteste, jeg gør? Det var smidt. Men er der gangbang herinde? Så rull nu med den dør. Rull nu, jeg står lige bag døren. Du må sgu ikke slå mig ned. Ja, og så tænkte jeg jo, at det var fint nok lige at få et par penge der. Og så kørte jeg, og så fik jeg ellers noget. Why are you calling us and telling that this guy is... Nej, oh nej, det er jeg ikke sagt. Jeg har sagt, som du sagde her. Så du ikke, han har sparket på din bil, eller muligt? Jo, det er han da.
Jo, men det er da klart, hvis du har røvet ham, så kan jeg da godt forstå, at han sparker på din bil. Nej, fordi det er jo skidt jo før, jo. Nå, det er omvendt, så han har røvet. Ja, ja. Okay, så han sparker på din bil, og så har du røvet ham. Ja, for helvede. Jeg skulle ikke sparke på nogen. Jo, du har, hvem er du har ikke for at gøre det hele. Jeg er kraftigt, men bliver vidne på det og det hele. Men har du nogle billeder af det nu, eller hvad måske? Ja, det er rimelig svært at tage billeder af, når man skal forsvare sin bil. Det er mere de der benzinpriser, de er ret dyre. Jeg giver simpelthen ikke fylde det bag op med benzin, hvis det er det. Viser sig, at det er forkert, det vil stå og lege med her. Jeg vil bare gerne likvidere en eller anden. Jeg giver sgu da ikke stå og skulle finde ud af, hvem der skal likvidere. Jeg skal ikke lige. Jeg skal sådan ikke bare ikke betale dig nogen penge, for det er erstatning. Bare det tog ikke money. Bare det gik my car and pointed a fuck finger in my face. Kunne så ikke bare have dasket ham ned? Du må ikke stjæle fra, måske. Jeg ved sgu ikke, Melon, hvad fanden det er, vi har gang i her, jeg er ikke helt sikker. Jamen for helvede. For det var easier just to call us and tell it. Jeg ved heller ikke, du har lige så blandet nogle andre ind i det, jo. Ja. Du kørte jo efter mig lige før, for helvede, Benjamin. Du kan have mig. Penge for fanden der. Melon, skal jeg bare begynde at fylde backet op? Jeg tror godt, de kan væk to kan være der, hvis det er. Nej, jeg stemmer ikke, Danny. Jeg har kraftigt med at købe pistoler, de gutter er. Vil du gerne have spøjværner eller nu? Move a little bit. Ved du hvad, det var ikke godt det der, kammerat. Du hyrer os til at lave noget for dig, og så ligger du der fra spænder ud af det blå. Jeg er sgu da ikke, når man bliver brændt, jo. Du bliver sgu da ikke brændt, før vi tænder det, for helvede. Nej, men det dufter jo alligevel godt. Det dufter meget godt. Hvis du bare stiller over til håndmasken, så skal nok gå alt sammen. Må jeg så lige få den sidste cigar inden... Jamen, du har den allerede godt ind i munden der, jo, kan man sige. Nej, men den skal tændes for sand. Det er godt. Jeg kan godt tænde den, det er helt sikkert. Du skal fandme ikke tænde den, det kan jeg høre dig for. Du vil gerne have tændt din cigar. Prøv her, Melus, jeg synes, vi skal tænde cigaren. Men får jeg så mine penge tilbage, Werner? Så? Jeg tager lige billede, Melus. Kan du ikke lige gå ind og tjekke? Ja, I'm in here checking. No one is burning. Nej. Nu står jeg i kraft, men det er Melus for sig. Du kan godt lige stå, lige stå stille en gang. Du ringer til os, ikke også? Og hvad er det for noget hus, vi kommer ind til? Det giver jeg ikke, hey. Nej, det giver du ikke også, stå stille. Jeg giver ikke det her. Ja, der vi går. Nej, for helvede. Take a picture, huh? Ja, tager billede nu. He's running. Wait, why he's running? Nu bliver jeg skubbet ind i væggen. Det er ikke det bedste billede i verden. Kan du lige stå stille derinde, kammerat? Du kan se, der sker ikke en ski, jo. Der sker ikke en ski. Nej, der sker ikke en skid, jo. Du har det fint, ikke også? Det er godt. Jeg har det så fint. Det er kun løgner, der brænder, kan jeg godt fortælle dig. Det er ikke for. Jeg ved ikke, hvad fuck der sker her. Det er det mærkelige. Jeg har oplevet noget. Kan du lige komme ind? Hvorfor fanden er det, der ikke er folk, der gider brænde til at dø mere? Jeg forstår ikke, hvad fanden der foregår. Wait, where is this guy going on? There he is. Bare bliv stået der, det er fint. Du bliver bare stået der. Jeg ved ikke, kan du måske tage noget selfie og så sende det til mig måske, hvis der nu går ild i ærmerne på dig eller andet? Jamen, kan du lige tage det næste plads, så skal jeg nok lige tage en selfie. Jo, jeg skal bare lige høre fra bossen der, han synes, det er en god idé. Så går vi lige op i badekart, så. Ja, hvis du lige går badekart, det er rigtig godt. Let me go off my hot-top, I don't wanna die handcuffs, man. Ind i hot-toppet for helvede, ind i det hot-top, bare satan, man. Jeg tager lige telefonen frem. Okay, you ready? Ja, jeg er klar nu. Kan I ikke lige løbe ind i ilden der? Ellers er det sgu ikke sjovt, hvis jeg ikke kan få et billede af jer for helvede. Okay, you know what? Prøv at høre. Det her, det bliver rigtig træls. Now my pistol, bro. I got something easier, okay? Hvad så? I står og snakker. Jeg kan høre, at I står og snakker derude. Hvad laver du? Hvad er det, du siger til mig, mand? Man, jeg skal bare have min fucking penge. Ja, jeg giver penge jo i stedet i det, my bro, mand. Ej. For helvede. Fuck! No, don't go, baby. Så? Yeah, so now, I don't think they're moving anywhere right now. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg tror sgu, jeg ramte mig selv med en skikniv der. Det er sgu ikke så godt. Prøv at det her kraftigt kære. Du ikke mener, jeg skulle stikke dig så hårdt for helvede. Jeg skal bare kære dig lige. Hvorfor kalder han? This is my fault. Vi skulle ikke, altså vi er bare hyret ind til et job her. Jeg ved ikke, hvad fanden det er der. Jeg ved ikke engang, hvem der betaler. Hvad fanden er I så hyret af, siden I kører fuldstændig galt? Det kan jeg da bare mærke. Det er fuldstændig ud af balance. Jamen vi har ikke lige så rutineret i det der afbrænding. Jeg har ikke gjort det så tit, du ved. Ej, der kunne du bare lære noget af mig, hvis du bare lader mig køre showet. Okay, hvad skal jeg så gøre nu? Hvis du styrer showet, hvad skal jeg så gøre nu? Det er halvsvært at styre, når man ligger hernede i for os. Du skal bare pege. Sådan. Så skal nok gå det alt sammen. Der er ikke noget her. Bare roligt. Nej. Don't fear. Hostler siger. Heldigvis. Prøv at høre, Melon. Det her er det mest akavet afbrænding, jeg har haft i mit liv. At man skal bede folk aktivt om at tage bæle af sig selv, når de bliver likvideret. Jeg har simpelthen ikke oplevet noget lignende i alle de år, jeg har afstraffet folk i bagkøret. Det har jeg simpelthen ikke. Jeg skal have noget bandage på. Jeg har det ikke skidt godt. Jeg kører bare taxa, jo. Jeg prøver sgu ikke at likvidere nogen inde i bagkøret. Så gik det bare fucking dårligt, mand. Hvad der foregår? Jeg ved ikke, hvad fuck der foregår, mand. Nu skal jeg rykke mig, ja. Hvad foregår der? Det er det mest mærkelige. Det er det mest mærkelige. Jeg nogensinde kan ikke lige gå ind i ild. Hvad fuck er det her for en eksekvering? Jeg har også selv været død.